Hvis man skal gå op imod Danmarks største bank, så er der nødt til at være mere i det. Og hvad ved du om, hvad der er i? Jeg ved nok. Du er blevet presset til at lukke den op fra, er du ikke? Det er løgn. Hvad får det for det? Hvad giver de dig, Nana, hva'? Du er så naiv, Mads. Du tror jo fandme, at alting er sort og hvidt. Okay, skal jeg fortælle dig, hvad de presser mig med? Heller en gerne, tak. Alt det fusk, som I to gik og lavede med Energreen. Alt det fusk, du gik og lavede. Og jeg har jo for helvede dækket over jer hver eneste gang. Har du fuldstændig glemt, hvordan I fik Energreen til at gå konkurs? Har du glemt, hvordan I fik den sag til at skride frem, og at det hele var pisse ulovligt? Jeg holdt hånden over dig hver eneste gang. Og hvis jeg skal beholde mit job, så er jeg simpelthen nødt til at prioritere. Man kan ikke gå efter Nova Bank på så spinkelt et grundlag. De driver folk i konkursen, Nana, direkte. Jamen, det ved vi jo ikke, vel? Det vi ved, det er, at de straffer dårlige betalere. Og ja, det er slemt nok, men altså, det er desværre ikke ulovligt. Så det er dyrt at være fattig, det er det, du siger? Ved du hvad? Sådan er verden. Fy for satan da. Jeg beklager. Hvem er det, du holder hånd over? Jeg kan ikke fortælle dig mere, Alf. Jeg havde virkelig forventet mig noget mere af dig.